I stedet for at sidde på en kondicykel et kvarter og kigge ind i en hvid væg, så kan man pludselig cykle rundt på Bornholm eller i Zoologisk Have. Er det for hårdt, Hans? Nej, det går nok. Vi tester af her på plejehjemmet, om borgernes cykler kan motiveres til at cykle mere, eller cykle længere, eller cykle oftere, når de får VR-briller på. Det er virkelig virkeligheden for dem. I kunne også se Hans, da han ligesom nærmede sig en låge, så stopper han cyklen. Ja, den skal nok gå op, den låge, Hans. Du cykler bare. Ja. Jeg er vildt overrasket over, hvor god effekt det har. Det, som jeg normalt kan få beboerne her ved mig til at cykle, er et par minutter eller 3, og så kigger de restløst rundt og siger, hvad skal vi nu lave? Så til, at der nemt går et kvarter. Han er næsten ikke til at stoppe igen. Træd i pedalerne for at bevæge dig. Ja, jamen, hun er hård. Det kunne sagtens blive en del af hverdagen, tænker jeg. Både til at dyrke mere motion, men også bare til at få den oplevelse, det er for dem, der ikke har den mulighed at komme ret meget ud i naturen.